ist da recht lang zum Wünschen schon. Oh, dann nimmst du schon mal meine Bogen. Hey, schön. Hey. Oh nein, da ist das Stück. Fuck. Was kämpft der Horst? Ja. Der ist so unnatürlich. Nå, no, det? Det er det, du undrer. Men så fatter jeg forover. Det tror jeg. Jamen, så får jeg faren på. Ja. Og så får jeg lavet et eller andet pivet. Det er klart, det er meget godt, det der. Så er det, man kan begynde at dreje, sådan noget, når man har det faren på. Okay, men jeg tør ikke få faren på. Har du lige sammenlignet mig med hønen og ægget? Jeg føler, det er et problem uanset hvad. Hvordan sagde du, at man stoppede igen? Jeg stoppede. Åh, det var koldt. Åh, det var rigtig, rigtig koldt. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Og det er fordi, at du skal længere frem, end du synes er rart. Jamen, så får jeg fart på. Ikke baglæns. Igen.